I den her video, der vil jeg vise, hvordan vi syr vores for til Honey Clutch fra Petit Knit, som jeg har lavet færdig her. Der mangler bare for. Og jeg har klippet en firkant, der ligger her. Og det er altså den, jeg skal sy for i. Og når jeg folder den her firkant, så skal jeg folde den sådan, så retsiden af mit stof, det vender indad, altså sådan her. Så det er altså herude, at jeg syr. Men jeg viser det lige på et stykke papir her, fordi det kan lidt bedre folde og tegne. Så viser jeg de første trin på det, og så viser jeg hjørnerne på mit eget forstof. Men jeg har altså retsiden her, og så folder jeg det op. Sådan der. Og den første syning, vi så skal lave, den skal laves her i siderne. Og der skal vi sy 4 cm ind. Så der kan du enten sætte en streg eller en nål her, når du har målt 4 cm ind i hver side. Og det jeg så vil gøre nu, hvis jeg skulle sy i det her papir, det var, at jeg vil sy med 1 cm fra kanten her. Forstærk den godt her i siden, sy hen og forstærk den godt her, altså lige sy lidt frem og tilbage. Og det samme vil jeg så gøre her i den anden side. Og så er den altså syet sammen her. Og så vil jeg gøre det, når jeg har syet den sammen, at den her centimeter, jeg har her, den vil jeg lige stryge ned en gang. Så folder jeg den bare lige sådan cirka 1 centimeter ned. Stryge det godt. Sådan der. Og så vil jeg også lige stryge den godt hernede, fordi den linje hernede, den skal vi bruge til de her hjørner, vi skal lave. Og når jeg så har strøget det, så vil jeg lave en syning i hver side, 1 cm fra kanten, forstærk den godt, sy ned 1 cm fra kanten, forstærk den her, og gøre det samme i den anden side. Så det vil jeg lige gøre nu på mit for, og så kigger vi på de her hjørner, vi skal lave sammen. Nu har jeg syet i mit eget stof 4 cm ind her og i den anden side, og så har jeg foldet kanten pænt ned, og så har jeg så lige strøget den for at sørge for, at den bliver helt skarp. Og så har jeg valgt også at stryge min kant hernede, så den også bliver helt skarp. Og så har jeg syet ned her med 1 cm sømrum i begge sider. Så nu skal vi altså have foldet de her hjørner. Så jeg går ind her i åbningen, og så har vi en syning herop og en syning her, som vi gerne vil have ligger oven på hinanden. Så jeg åbner det her godt op her, og så skal jeg altså ind og gøre sådan, så at de her 2 syninger, de rammer hinanden. Så hapser jeg en nål, og så går jeg ind her ved det første sting herop, og så vil jeg gerne ned og ramme i syningen nedenunder. Så der tjekker jeg lige på den anden side, om jeg kommer ud i syningen. Det gør jeg. Og så skal jeg op i den her syning igen, og op i syningen her. Sådan der. Så ligger det altså foldet det her hjørne, og skal jeg folde det helt ud her. Sådan der. Og så kan vi lige måle, fordi vi har jo syet 4 cm ind, og så har vi altså det her 1 cm sømrum. Så der skulle meget gerne være 3 cm her hen til sømrummet. Og hvis vi så måler på tværs her, hvor den her syning er, lige har fledet det ordentligt ud, så skulle der gerne være 6 cm her. Så det er altså her, at vi skal lægge den næste syning. Så du kan lige markere den med kridt eller med hvad du nu har. Sådan der. Så det er altså her, at jeg skal sy. Så jeg kan lige sætte nåle i nu her, og så hopper jeg ind og syr den på min symaskine. Nu har jeg syet på tværs her, der hvor jeg har sat stregen, så jeg har sådan et hjørne her. Og så har jeg altså gjort fuldstændig det samme herover
i den anden side. Så nu begynder det at ligne noget, ikke? Nu skal vi gøre det samme hernede. Og hernede, der er det den her syning, der så skal ramme den fold, som jeg har strøget herover. Så jeg folder det lige pænt ud her. Sørg for, at alt er foldet pænt ud. Og her, der har vi jo ikke en syning at gå efter i forhold til længden her. Så der måler jeg lige ud fra hjørnet, og så måler jeg 3 cm ind. Og så sætter jeg en nål her i min syning. Sådan der. Og så vil jeg gerne have, at den rammer den fold, jeg har heromme. Det gjorde den ikke helt, så jeg løfter lige det her af og placerer det i folden. Sådan der. Folder det lige pænt ud her. Sådan. Og så skal jeg op i den fold her og op i syningen her. Sådan der. Lægger det lige fladt og sørger for, at det er foldet pænt ud. Og så kan vi jo lige testmåle igen her, hvor jeg er gået ind med nålen. Sikrer mig, at det er 6 cm. Der sidder noget og folder her. Sådan der. Og det er den lige præcis. Så tegner jeg igen. Der hvor jeg gerne vil sy. Sådan der. Og så syr jeg altså her i det her hjørne og gør det samme i den anden side. Nu er alle 4 hjørner syet her på det her for, og så kan jeg egentlig bare tage her og klippe af sådan cirka 1 centimeter fra den syning jeg har her. Sådan der. Og så er det her for altså klar til at blive monteret i min clutch.